Hej Anders, hvad laver du? Hej, jeg træner op. Træner op til hvad? Til Vejleløbet den 2. juni. Hvorfor det, Anders? Det er fordi, at det kredser på 3. Og alle vores jemurer, vi laver et løbehold. Og så tager vi til Vejle og løber. De har 3 ruter, både på 3, 5 og 10 km. Så der er noget for alle. Hvornår er det her, Anders? Det er den 2. juni kl. 10.30 om formiddagen. Okay. Og det er simpelthen for alle jemurer i kredsformen 3? Det er for alle, så laver vi sådan nogle smarte trøjer, hvor man kan se, at jeg er på kredsformen 3 af. Okay, hvad skal formålet være med trøjen, Anders? Det skal bare være sådan at vise, at vi er synlige og vise folk i Vejle, at der er en stor gruppe kristne. Jeg har hørt noget om, at et sponsorat på en trøje til den person, som kommer med det bedste slogan til trøjen. Kan det passe? Det er helt rigtigt. Hvis du har et godt slogan til trøjen, så skriv det til os. Til Mostof eller jeg. Og så vil vi rigtig gerne bruge jeres slogan, så får du en gratis trøje. Fedt. Så det vil sige, at vi ses til Vejleløbet den 2. juni 2013. Det gør vi. Fedt.